Giv mig lidt fantasy, lidt jeg kan kigge på. Hej og velkommen til anden udgave af 3.dk's transferprogram, Vinduesviskeren. Farsam, Pablo Seni fra BT, du har sat dig lige foran et vindue. Det er så smukt. Ja, i det her gamle hus. Det her, der er rigtig mange transfers, der bliver skrevet. Så det, tænker jeg, det er et meget fint sted. Kasper Pedersbæk, analytiker på 3.dk og Brøndby Lyd. Du har også sat dig foran et vindue. Jeg har sat mig foran et vindue, hvor jeg har et styks total 90'er nostalgi i baggrunden. En lavelampe. Ja. Måske et symbol på Brøndby skal tilbage til 90'ernes styrke. Jeg ved det ikke. Eller også et symbol på min ældste søn, han bare havde et ønske om en lavelampe til jul. Det er meget sjovt, det havde jeg også et ønske om, ja, da jeg var barn. Så ja, kører så i ring, ikke? Ja. Så far, så tjekker lige telefonen der. Løs. Er der sket noget? Ja. Nej. Det, ringer den ikke hele tiden? Nu er den på lydløs. Nej, det er bare mine kolleger, der skriver. Vi har sådan en chat. De må lige vente, fordi nu skal vi tage temperaturen på Brøndby transfervindue, som det arter sig her midt i januar. I sidste uge talte vi om Daniel Vaz, og det kommer vi sådan set til at gøre igen i dag, fordi der er faktisk sket en hel del på den seneste uges tid. Senest er forlydenderne, at det her skifte fra Valencia til Atletico Madrid, som jo faktisk slet ikke var aktuelt, da vi talte i sidste uge. Atletico Madrid kommer på banen. Nu ved vi ikke helt, hvad der er op og ned, faktisk. Og måske kan du gøre os lidt klogere på, hvad der sker i Daniel Vazland. Jo. Situationen er der, at han har fået corona. Det er en ting. Så lige nu kan handlen ikke ske, men at jeg føler mig ret overbevist om, at det kan ske. Fordi han vil det rigtig gerne. Alle betingelserne er på plads, og jo, han har bare fået et tilbud, som han ikke forventede i forhold til sidste uge, det program, som du omtaler der. Det her, det er bare så stor en klub, og så fed en by, som ligger forholdsvis tæt på København, så hans familie og ham også hurtigt kan komme hjem, og han kan få besøg osv. Der er rigtig mange ting, der gør, at nu han ombestemmer sig i forhold til, at han faktisk rigtig gerne vil hjem, som han har givet udtryk for flere gange i landsholdslejren. Ja, fordi hvad betyder det her for Brøndby? For os? Jamen, hvis Valencia og Atletico, som forventet, bliver enige om en transfer, så skifter han til, til Atletico på en halvanden år lang kontrakt med option på et år. Så først der ville han kunne komme tilbage til Brøndby. Men det er stadigvæk planen, at han skal hjem og slutte i Brøndby. Men der har jo gået nogle rygter her den sidste dages tid om først og fremmest, at gik der nogle rygter på, at Valencia-ledelsen skulle have besluttet, at de ikke vil slippe Daniel Vaz. Hvad siger du til det? Er det altså? Det hører jeg, at de vil selvfølgelig også gerne have en afløser, før de kan give slip på ham. Men vi er altså også lige åbnet det her transfervindue, ikke? Vi har et par uger at løbe på endnu, så lige nu er der ro på i forhold til den del. Der er ikke nogen panik i, der er ikke nogen, der tror på, at den falder sammen, som der har været en del spanske medier, der har skrevet. Men altså, det handler om økonomi. Vil de betale mere end 2 millioner euro for en spiller, der kun har lidt over 5 måneder tilbage sin kontrakt i Valencia? Det er sådan, det er situationen. Så der er noget forhandling. Det er forhandling, vi ser. Ja, lige nu er det er det eneste, det handler om. Det handler ikke om, de andre ting er på plads. Alt det andet er på plads. Det er kun de to klubber, der mangler. Og Brøndby har fuld forståelse for det her. Det er ikke fordi, de går ind og siger, så kommer du aldrig til Brøndby eller noget. Folk kan jo godt, i Brøndbys ledelse, forstår jo også godt, at det her, det er en once in a lifetime mulighed. Så den skal han da gribe. Altså, det siger sig selv. Ja. Det forstår jeg også godt. Over det der, den der historie om, at han ikke vil, hvis de to klubber ikke bliver enige, den holder ikke. Han er ikke typen, der ikke vil spille. Han elsker at spille fodbold, så hvis det er, han skal blive i Valencia et halvt års tid nu, så bliver han selvfølgelig og spiller kampene. Det gør han altid. Han melder aldrig afbud til nogen kampe, så, fordi han er heller aldrig skadet. Så det er også det, der gør, at der er en tro på, at selvom han kommer tilbage til Brøndby, når han er, hvad vil han være, 34 eller sådan noget, ikke? Så er de ikke rolige i forhold til hans fysiologiske formåen. Altså, den fysiske del er okay, og han har altid spillet kampe, så det ved du også, Kasper, du har set en masse tal på det.
Så han skal nok, han skal nok slutte af i Brøndby, det er jeg ret sikker på. Og Kasper, hvad siger du? Kan du forstå, at man vælger Atletico Madrid over Brøndby? skal det være det subjektive eller det objektive svar? Det subjektive er nok sjovest her at høre. Altså, der, der er jo ikke noget at sige til det. Altså, det er jo ikke, det er jo ikke et fravalg af Brøndby. Overhovedet ikke. Altså, som i sin ej. Det, og jeg tvivler virkelig på, at du finder den eneste fodboldfan i Brøndby, som ikke har forståelse for, når der er en mindre Madrid-klub, der nu ringer, så at man også lige tager telefonen og tager et par år der. Så lad os rykke fra Daniel Vaz, og vi må se, hvad der sker, hvornår Valencia og Atletico Madrid eventuelt når til enighed. Og så rykke videre til en forsvarsspiller ved navn Lars Kramer. Kasper, det var i første omgang et sådan relativt, jeg kan sige tyndbenet, men det er et rygte, som stammer fra, fra Ekstrabladet, som i en kort notits om Lars Kramer, fordi han har kontraktudløb til sommer, nævner, at Brøndby og Randers er nogle af de klubber, der, der lurer på, på den her hollandske midtstopper. Så han var også på den shortlist, vi lavede på 3.dk over... det var stærkt, du nævnte ham jo allerede i efteråret, faktisk, da vi to vi snakkede sammen på det, om det på et tidspunkt. Der nævner du faktisk Lars Kramer, så jeg tænker, at der skal nogle procenter i din retning, hvis det ender. Hvis den går hjem, så kan vi bare ringe, i hvert fald. Men nej, han er en spiller, som har udløb i Viborg til sommer, og derfor tænkte vi, Kasper, kan du ikke lige undersøge ham lidt nærmere i forhold til, vil det overhovedet give mening? Altså, han er overhovedet sådan en type, Brøndby bør være ude efter. Og jeg synes på mange punkter, så falder den godt til Brøndby, hvis man skulle vælge. Altså, vi aner ikke overhovedet, om der er kød på benet, så at sige. Men hvis den skal gå hjem, jamen, så er det et altså, nu ud fra hvad man kan se, et godt valg, og det er noget, som passer Brøndby godt. På mange måder er Lars Kramer en, nu skal man passe på med, og det er jo ikke en til en, men på mange måder er han ligesom Andreas Maxsø. Han har mange af de samme kvaliteter. Han er altså en stor, stærk spiller, det må jeg bare sige. Altså fysisk er han jo der ligger han jo på samme statur som Maxsø. Måske en anelse på farten, lidt mindre til Kramer i forhold til Maxsø, men det er så også det. Men ellers er han meget, meget rolig på bolden. Man kan tænke, når man ser sådan en stor spiller, man tænker, at det er en, der han er god til at hætte den væk og clear bolden, og så tage duellerne i luften. Men Kramer, han er meget mere end det. Man kan tydeligt se, at han er skolet i hollandsk fodbold. Meget tydeligt se hans opvækst i blandt andet Ajax. Rolig på bolden, taget betragtning af igen, han er så stor, meget rolig på bolden, vil gerne spille sig ud af problemerne, men omvendt, lidt ligesom Maxsø, er han heller ikke en, som tager en chance unødvendigt. Altså, han er heller ikke bleg for ligesom Maxsø at sende den op på 38. række, op til mig GSV-tribunen deroppe, hvis det er det, der skal til. Men generelt, en samme type spiller, han har de samme. Han har en lidt flere afleveringer frem i banen, end Maxi har, men det kommer også lidt an på, at det hænger også noget sammen med hvordan man spiller. Altså, der er stopperne dem i Viborg, der skal sende bolden frem, hvor Maxi mere skal sende den ud til siderne, til sine sidestopper. Men igen, høj pasningsprocent, han smider tæt på ingen afleveringer væk. Han ligger så tæt på de samme, hvis vi bare tager tallene på præstationerne, så tæt på de samme præstationer, som Maxi gør, altså høj på aflevering, smider få bolde væk, vinder mange bolde, vinder sin, har en god andel af luftdueller, Kramer, han er forudseende, ligesom Maxi. Noget, der så også, og det var det, indtil jeg begyndte at kigge nærmere på Kramer, som jeg måske sige, okay, en anke kunne være, jamen, hvad så med lederskabet? På banen, jamen, man siger, Kramer, han har været, jeg ved ikke, om han stadig er det, men han har i hvert fald brugt anførerbenet i Viborg flere kampe. Så man taler om det uden for banen, om det er det samme, men altså på banen, der er det en samme spiller. Jeg synes, det er en no-brainer for Brøndby, når man kan hente en spiller, der er 22 år gammel, han har Superliga-erfaring, han har vist, han kan det, han har de samme kvaliteter. Jeg kan ikke se, hvorfor man ikke skulle, hvis man vil at mærke, vurdere, at man skal ind og have en erstatning for Maxsø, hvorfor man ikke skulle gå efter Lars Kramer, når han endda har udtalt, at han gerne vil blive i landet i en større klub. Altså i større frieri kan man næsten ikke komme med, tænker jeg. Nej, far, så hvad siger du? Er der noget på vandrøren omkring Lars Kramers fremtid? Nej, jeg har ikke hørt nogen steder. Det eneste, jeg har hørt, er, at der først vil ske noget i Brøndby, hvis Maxsø ryger.
Og Ure selvfølgelig, ikke? Det kan vi komme tilbage til. Ja, vi kommer tilbage til Ure senere. Men Kasper, du er i hvert fald lun på, at vi holder øje med ham her, Kramer, for han kan jo også hentes til sommer, kan man sige. Man kan jo også indgå en aftale med ham nu, hvor han kommer til sommer. Og skal jo sige farvel til Maxø på et tidspunkt. Jamen, og det er jo det, man kan sige for Brøndby, ja, som jeg ser det lidt, så vil sige, siger Brøndby farvel til Maxø nu, og skriver kontrakt med Kramer for sommer, og har det her vakuum i mellemrummet her, jamen, så, er det, så ved man også, så er det det samme som at sige, at man ikke går efter, ja, selvfølgelig går man efter de to øverste podiepladser, men i hvert fald mindre sandsynligt. Hvorimod, jeg kan også sagtens se, at man måske forsøger at overtage Maxø til at blive til sommer, og så har en aftale med Kramer til sommer i stedet for, hvis det skulle være det. Altså, det kunne da også være noget ræson i stedet for at skulle ud og lave en nødløsning her i vintervinduet. Mm. Men har vi en status på Andreas Maxø, far? Er der overhovedet noget, der rører sig på ham? Nej, det gør der ikke sådan transfermæssigt i forhold til andre klubber. Det, der rører på sig, det er Brøndby, der rigtig, rigtig gerne vil forlænge. Og jeg er ikke sådan helt sikker på, at han forlader Brøndby. Også selvom man har den her klausul. Den kontrakt, som Brøndby er klar til at betale ham, hvis han forlænger, er så stor i forhold til det jeg har hørt indtil videre, er så stor, så det er ikke fordi, at de skal godt være med. Det vil være rigtig, rigtig mange penge for Maxø, hvis han skriver under på en ny kontrakt i Brøndby. Så skulle være, fordi han vil ud og opleve, og det vil han gerne. Men der er også noget økonomi i det her, og den økonomi, Brøndby præsenterer, er rigtig god, fordi det er ikke kun, hvad vi ser på banen, det er også, som I ved, i omklædningsrummet, han betyder enormt meget for den her kultur, der er i klubben nu. Ja, og spekulerer jeg en lille bit smule. Altså, det, der skete i sommer med Rostov, det er jo også sådan noget, der kan presse en spiller over. Jeg siger, du har det ret godt her. Du ved, hvad du har. Du ved ikke, hvad du får. Præcis. Og det... Ja, Maxø elsker at være i Brøndby. Det er der ikke nogen tvivl om. Ellers så har han jo også gjort noget mere aktivt for at komme væk. Det gør han ikke. Han spiller jo alle kampe, og han har samme dedikation. Så. Men ja, jeg hælder mere og mere over til, at han forlænger kontrakten i Brøndby, hvis du spørger mig lige her nu. Kasper, jeg fik afbrudt det før. Nå, ja, men ikke andet end det, jeg var ved at, som jeg også har været inde på før, måske også endda i sidste uge, det vi optog, men det her med, at det som Maxø, man ikke kan erstatte ved en Lars Kramer, jamen, det er jo den betydning, han har uden for banen. Og jeg kan heller ikke, altså, der kan Maxø jo, ved at, som far som siger, ved at forlænge en aftale, få en god økonomi, jamen, så kan han ud over det, kan han jo også få en tæt på legendestatus i Brøndby, og det tænker jeg også spiller ind. Igen, manden er altså også kun, han lige blevet 27 sidste år, ikke? Bliver 28 år. Det er jo ikke, fordi han ikke kan spille 3 år til, og så tage en eksotisk tur til udlandet. Så jeg kan sagtens se ideen for ham selv i også at være med til at spille det her Brøndby-hold op igen. Det er jo ikke sådan, man starter fra ruiner af. Man har trods alt et solidt fundament at bygge på. Jeg vil også sige det her, hvis nu Brøndby skal ud og hente en til en, det kan man nok ikke, men i hvert fald tæt på erstatning for Maxø, så skal du i hvert fald ud og betale... en 3 millioner euro, ikke? Jamen, og man skal ud og hente, det er jo en kvalitetsspiller, og med, som du selv siger, fordi du skal ud og hente hos en eller anden klub, som ikke har et ønske om at skulle af med den spiller. Og, altså, så nej, jeg er helt enig. Det kan ikke finde en spiller til under 3 millioner i den kaliber euro. Og de penge kunne man poste over i Maxø i en sign-on, fordi nu siger det bare et beløb, ikke? Og derfor kan det blive rigtig interessant. Det kan godt være, at han lønmæssigt ville falde, eller ikke ville være helt op i toppen af Superliga-niveauet i forhold til, hvad man ser ind i FCK, men man kunne godt lave en samlet pakke, der gjorde, at det blev rigtig, rigtig attraktivt for ham. Men du kender jo de her transfervinduer, far, som er også sådan mekanismerne i dem. Kunne du forestille dig, at der kommer bud på Maxø senere i det her transfervindue, eller er der bare helt sådan dødt? Jamen, der er dødt lige nu, men jeg kunne sagtens forestille mig, at der sker noget i slutningen af vinduet med ham. Mm. Fordi han har den her frikøbsklausul, vi også har skrevet om. 1,5 million euro er ikke særlig mange penge for sådan, som du selv siger, en 27-årig spiller i periferien af landsholdet, dansk mester, anfører for et af de bedste hold i Superligaen. Bare stabil, og alle ved, hvordan hans træningsstruktur er. At det hele spiller bare. Han kan gå ind på rigtig mange hold meget hurtigt. Vi talte også om Michael Ure i sidste uge, og det kommer vi så også til at gøre i den her uge. I sidste uge, der skitserede Kasper blandt andet, hvor afhængig Brøndby har været af Michael Ure, sådan spillemæssigt, hvor meget Brøndby spiller har været anlagt på Ure.
Far, som skal Niels Frederiksen gå og lægge nye planer angrebsmæssigt for foråret, eller hvad lugter det af med uger? Jeg tror også, han bliver. Jamen, det er ikke en positiv melding. Der er ikke noget. Jeg har hørt lidt om det, du sagde også, en anden med Spar til Prag, og sådan, men når jeg spørger de rigtige kilder, så er der ikke noget endnu. Og som det, jeg ligesom kan fornemme, er, at jo længere tid der går, for hver dag egentlig, det var sådan formuleringen var fra nogle rigtig gode kilder, så kommer han tættere og tættere på at forlænge sin kontrakt i Brøndby. Altså Kasper, hvad sker der for de her meldinger? Er det jamen, lidt overraskende for dig, eller hvad tænker du? Nej, egentlig ikke, fordi altså, vi var jo igen også inde på de sidste uger, det her med uger, der netop har fået, altså, der lige er blevet far. Jamen, du står med en lille baby og har succes der, hvor du er. Du er stjernen, hvor du er. Jamen, altså, har man behov, skal man afsted? Jamen, altså, har man lyst til at tage den der shaky chance, der er ved at skifte ud? Nej, altså, så kan det altid komme måske til sommer, eller til om et år, eller whatever, men jeg kan godt se ideen i for begge spillere, jeg bliver lige nu. Også i og med, at der er en slutrunde til, ja, nu vil jeg sige til sommer, men altså. Ja. Der har været noget usikkerhed med ugerne, når man hører omkring scouting-markedet sådan, i udlandet. Hvorfor er det, at han henter en Superliga-topscorer, der har været, hvad var det, er det 50 mål, han har scoret, eller et eller andet? Hvad var det, vi fortalte det til, Nanna? Jeg kan ikke lige huske, at vi spurgte ham. Det var et eller andet vanvittigt, på et eller andet år har han scoret helt absurd mange. Det har du måske, Kasper. Jamen, han har jo lavet, hvad var det, han lavet 19 i Superligaen, ikke? Og så har han lavet 11 i den her sæson. Der er han jo oppe på 30 på de sidste halvandet år, ikke? Så kan du lægge dertil, nu kan jeg ikke huske pokalturneringen, om han har lavet så meget der. Så har han lavet lidt i Europa også, ikke? Altså det der med uger, det er jo hans helt vanvittige evne til at komme frem til chancen. Han er jo ikke nogen, altså, og det kan lyde meget forkert det at sige, men han er jo ikke nogen, hvad skal vi sige, over niveau afslutter, men han er bare pissdygtig til at komme frem til afslutningerne, og det er jo hans helt store styrke, og det er jo helt vanvittigt, at han har lavet så mange mål. Han har jo et absurd scoringssnit per 90 minutter i den anden sæson. Det er jo under normale omstændigheder, vil sådan en type ryge med det samme, det er jo. Men der er bare det her med, at han tidligere ikke har scoret så mange mål, og han lige skulle tilvende sig tingene i Brøndby, og nu er han jo, som du også sagde, Kasper, en fyr, der godt kan gå ind og blive en legende i Brøndby, og det betyder også noget for sådan nogle spillere. Så det er det, jeg hører også, at han faktisk havde muligheden for at rykke i sommer til både tyrkisk og russisk fodbold, men at han valgte at sige nej, fordi det skulle være det rigtige, så det. Det er den type, han er, det, og ja. Jeg har også bare svært ved at se uger altså, i sådan en usikker tyrkisk klub, hvor lønnen kommer 14 dage for sent, og ej, den har jeg sgu svært ved at se ham så i. Men det er ikke fordi, de sidder og forhandler lige nu. Der var samtaler om en kontraktforlængelse i sommer, og der har vi også snakket med ham om i løbet af efteråret. Det er ikke fordi, de ligger i forhandlinger, men han ved nogenlunde, hvad Brøndby vil komme med. Og det er en kontrakt, der gør, at han kommer lige under Marksø og Radosevic, den klasse af spillere, i løn, så han kan også komme til at tjene rigtig godt og være tilfreds økonomisk også i Brøndby, ikke? Der var tidligere det her rygte om Norwich, at han skulle have holdt et møde med en Norwich-repræsentant, far, som det ved jeg ikke, at den, har der været noget kontakt, eller den død, eller. Jamen, jeg har ikke hørt noget om Norwich overhovedet. Jeg har aldrig tjekket op på det. Tror, fordi nogle gange så tror jeg ikke på de der ting. Det er måske. Det er bare sådan en fornemmelse af, og så gider jeg ikke engang ringe på tingene. Og når jeg hører fra rigtig gode kilder, hvad for nogle tilbud, der har været, altså tyrkisk og russisk, så burde jeg også have hørt fra de samme kilder, jamen han havde egentlig også muligheden for at tage til Norwich. Og Brøndby er selvfølgelig åbne for at slippe ham, det er jo klart. Han har gjort sig fortjent til et skifte, og har den rigtige alder og alle de der ting der, så jeg forstår også, at det ikke er fordi Brøndby skal have alt for mange penge for ham. 1,5 million euro er det, vi hører både på BT, og det har jeg også hørt det beløb, mine kolleger har hørt det flere gange, at det som Brøndby gerne vil sælge ham for, og også for at komme ham i møde. Lidt ligesom med Max, hvis I husker, så havde han en, var det 2 år, eller var det en 2 millioner euro, man skulle have betalt for ham, inden den her klausul blev aktiveret. Men man accepterede en lavere pris fra Rostov, fordi han er en lojal soldat, og også fordi
Jeg vil sige det sådan, man skal også passe på i omklædningsrummet med de typer, der går forrest, at ødelægge noget for dem, hvis I forstår, hvad jeg mener. Med det prøver jeg at sige, at man skal... Ja, man belønner engagement. Lige præcis, og man er nødt til at sige, okay, du har sgu været en lojal soldat, så, og vil du virkelig gerne det her, så, og det er det maksimale, vi kan få ud af X-klub, så accepterer vi. Så skal vi også lige have skudt en anden ned. Men jeg vil sige, det her med uger, ikke? Jeg ved, at Brøndby er klar på, hvis nu han ryger, fordi jeg ved, hvem der er blevet spurgt på også. Jens Odgaard fra jeres division er en spiller, som Brøndby har forespurgt på. Hvis nu, med det her med, hvis nu, at uger ryger, hvad kunne du så have interesse? Det har han så ikke, men... Fordi han har andre muligheder. Når man er den mest scorende dansker i æres divisionen, og har scoret 7 mål og lavet hvis nok 3 assist, så har man andre muligheder. Jeg ved også, der er en spansk klub, der har været ude efter ham, men Sassuolo, de vil beholde ham. Så lige præcis, ham bliver det ikke, men det er også, det siger noget om, at Brøndby er klar til, hvis... Man har en plan. Ja, det er det der med Lars Kramer, som du også nævnte, ikke? Man har en plan, hvis nu de her to gutter skal ryge. Og det er der, Brøndby begynder at blive aktiv, så alle de fans, der håber, at der sker noget snart, de kan godt... Ja, det bliver på udsiden. Ja, det er også jeg det væsentligste. Jeg har i hvert fald lige været til et interview med CV, hvor han siger præcis det. Altså, at der er to temaer i det her transfervindue. Det ene, det er Ure og Maxø. Kan man holde på dem? Det vil Brøndby selvfølgelig gerne. Hvor de bare håber på stilhed. Kan man ikke det, skal man måske ud og reagere. Og så er der det tema, der hedder at få trimmet truppen, simpelthen. Og set i det lys, så skal vi lige have skudt den anden ned. Der var et spansk lokal medie, der var det i går, skrev, at Brøndby var interesseret i en venstreback, Saúl García. Ja. Kasper, jeg ved, du har kigget lidt nærmere på ham, men du kan ikke få enderne til at mødes. Nej, jeg synes, det er... Altså, det ville være helt skørt. Det ville være fuldstændig vanvittigt, hvis man hentede ham til en rolle, som i hvert fald hvis han var tiltænkt til venstre vingbak. Vi snakker om en 27-årig venstre bak, som har spillet lige knap 12.000 minutters competitive fodbold siden 2005, tror jeg det var. Har lavet præcis 0 mål, 9 assist, og har genereret, og vi snakker altså over 12.000 minutters fodbold på alle afslutninger, han har foretaget, kun lige over en expected goals. Altså det fortæller lidt om, at det, jo ikke, det fortæller lidt om, at man kan sige, at de afslutninger, han er kommet frem til, har været ikke eksisterende. Altså det har været, det siger jo alt. Og ikke en spiller, som udfordrer særlig meget i statistikkerne, altså på i driblinger på kamp. Han har ikke mange indlæg. Jamen det giver ingen mening. Og da jeg så sad og så video af ham, jamen, altså, hvis det skulle være noget som helst, og nu selvom det er, om det så er en and eller ej, whatever, men så er det, der må det være som en rolle, som en yderstopper, fordi han er venstrebenet, fordi han er en udmærket teknisk spiller, dygtig pasningsspiller, men på ingen måder den der paraguayanske raket, som vi har løbet rundt derude nu. Så nej, jeg kan ikke se, at det skulle være en rolle som venstre vingbak. Det ville være fuldstændig vanvittigt. Men hvad så som yderstopper. Tror du, det kunne være noget, Brøndby havde kigget på? Det er bare svært ved at se det ske lige nu. Man har ordentligt mange stopper lige nu. Man skal have noget ud, før man skal noget ind. Og for mig at se, så skal den trup, den skal trimmes, før den skal suppleres. Far, som er det her, det er sådan en af de ting, hvor du ikke engang gider ringe på den, eller hvad? Nej. Jeg tror, jeg sendte en sms, og jeg fik ikke noget svar, så det tolkede jeg rimelig. Hoppe. Altså det er jo ikke, men jeg vil sige, på den position kan der godt ske det, at Peter Bjur skal jo på udlån. Det er noget af det, man arbejder på, at han skal ud og have noget spilletid og udvikle sig den vej. Så det var en i hvert fald, der er jo flere, der står på rampen i forhold til at skulle finde enten et nyt spillested på leje eller permanent. Jeg ved ikke, hvis du kan sige noget om flere af dem, far, som jeg nævner lige et par stykker, som kunne være aktuelle. Det kunne være Pavlovic, Børgeit, Gammelby, Skipper, Pønt. Jamen, I rammer dem alle sammen. Der er mange. Jamen, det er jo dem, man arbejder på. Skipper, som vi også talte om sidste gang. Og
og Pavlovic vil man enormt gerne med, og ikke sådan, altså ikke fordi man har givet fuldstændig op, da han passer, han har bare ikke gjort det, som man blev købt ind til, så kan man bruge de lønkroner et andet sted, men han har det for godt til, at han vil væk, af min fornemmelse. Så, Pavlovic? Ja, sådan lønmæssigt også, så han har det godt med at bo i København og hygge sig med den reservetjeneste, så han har det at tjene rimelig godt. Desværre for Brøndby, fordi han har ikke gjort det godt indtil videre. Hvad så med... Du har Børkaj, er det ikke? Ja, Børkaj er det også. Der har været lidt... Jeg tror, det er et spørgsmål om meget kort tid, før at, han ryger til Rosenborg. Jeg mener, at der ligger et bud på... Eller han ryger nok vist for 500.000 euro, så ja. Man mister noget der, men til gengæld kan man frigive en del lønkroner, som kan... Jeg gør, at Brøndby kan agere anderledes, ikke? Ja, han har et godt navn i Norge. Ja, han har nemlig et godt navn, og han søger noget mere spilletid. Om der er jo også den her mulighed, hvis Maxø skulle ryge, at man så prøver ham af på en af de der stopperpositioner, som man har gjort. Jeg ved godt, det ikke var særlig godt op i Aarhus. Ja, så skal han ind i midten. Han skal ikke ud i siderne. Nej, men det er jo så også der, Maxø er, ikke? Så det er en mulighed, men han skal selvfølgelig have noget spilletid, og Rosenborg lyder heller ikke dumt, vel? Nej, det gør det bestemt ikke. Så hvis han kan få gang i karrieren igen, så kunne man også godt undre ham det. Ja. Hvad med Gammelby? Jamen, Gammelby, jeg hører ikke, at der skulle ske noget sådan, med ham overhovedet. Han tjener godt, og han vil jo gerne, og han prøvede. Han var jo faktisk, der var nogle kampe, hvor du og jeg, tror jeg, vi sad ved siden af hinanden, hvor jeg sagde til ham, okay, det der, det ser sgu ret positivt ud. Han giver en gas og så videre, men ja, det er jo klart, men det er jo ikke fordi han står lige foran alle de andre bakspillere der er i Brøndby, så det kan godt være, at det kan godt være, der sker noget med ham, men der er også noget økonomi i det her. Ja. Altså, jeg vil sige, hvad jeg har hørt på den front, der er, at han meget gerne selv vil væk. Ja. Og han er indstillet på at skulle ud af Danmark. Men det kræver jo også, at der kommer nogen, der vil give ham en løn, eller man finder ud af en aftale, hvor Brøndby giver noget, betaler noget og så videre, men hvad får Brøndby ud af det, kan man så spørge sig selv. Ikke meget, men andet, man slipper for en åbner i hvert fald, hvis man... Jamen, han laver ikke ballade, og tværtimod, han er jo sådan en type, der til forskel fra Pavlovic, så prøver han ham her, ikke? Han prøver faktisk at gøre en indsats på træningsbanen. Er god fyr, det kan man sgu heller ikke sige, putte en finger på hans indstilling. Nej, dem kan man godt bruge, ikke? Normalvis på træningsbanen i hvert fald. Er der andet, far, som du hører, når du banker blågule vandrør? Jamen, det skulle jo være det her med, at CV lige kigger det hele an, og ser på, om der spreder sådan nogle ringe i vandet, ved at der sker, og så kan der jo komme noget ud af det blå. Sådan en som Vas var jo en type, som man gerne ville have ind allerede nu, hvis man kunne finde ud af det med økonomien med Valencia, og det viser sig så, at de vil gerne have mange flere penge, end man regner med. Så, men det kan også selvfølgelig også have noget at gøre med, at det er til en konkurrent, og det kunne have været anderledes med Brøndby og alt det der. Ikke? Men ellers så nej, så er det... Der er ikke noget på trapperne lige nu. Og ham der Nygren der, han var jo alt for dyr, så det var heller ikke aktuelt. I forhold til indsiden, der venter man virkelig på, om Ure og Maxø, hvad der sker med dem. Ja. Så hvad skal vi sige overskriften for den her uge i transfervinduet, Kasper? At Ure og Maxø måske... altså, Frasmar har jo ret i, jo flere dage der går, jo tættere kommer vi jo på, at de rent faktisk også er her, når vinduet lukker, kan man sige. Det må være noget med spansk and på bordet. Ja, det er en kæmpe and, den der varme Spanien der. Nu får vi lige visket vinduet, okay, ud, ikke? Altså, noget af det, jeg ved, at der bliver arbejdet på, er også til gengæld det her med at få forlænget med Morten Frandrup og få forlænget med Mads Hermansen og sådan noget. Det arbejder man mere på, end man arbejder på at hente nogen ind udefra og bare forstørre den her trup, som ikke har åbenlyse mangler. Det svarer lidt til, og det svarer lidt til at få sådan en blød pakke i julegave, ikke? Altså, man vil gerne have den der store, lækre, hårde pakke med noget spændende indhold, men så får man det lækre tøj alligevel, den bløde pakke, ikke? Ja. Og det kan jo være lige så godt, fordi altså, det lyder lidt kedeligt, og det lyder godt nok sådan lidt, men
som du selv siger, forlængelserne er jo også en forstærkning, kan man sige, fordi det giver noget stabilitet. Altså du har jo nogle gode spillere, som du forlænger med. Så, Se på Frandrup, han er udløber med landet år, der skal til at ske noget der. Men man går ikke i panik over det. Alle elsker hinanden, så at sige. Og man kan give dem nogle flere lønkroner, og samtidig med, at man kan forlænge med, og give dem længere aftaler. Det kunne sagtens ske. Og Nana, jeg har overskriften til udsendelsen nu. Ja. Spansk and og danske kartofler. Den er ikke dum. Den er ikke dum. Nej. Jo. Altså, den arbejder jeg lige videre med, mens jeg smider vores fantastiske intro-jingle på. Så vil jeg gerne sige til jer begge to, Farsom og Kasper, tak fordi I var med her i vinduesviskeren. Selv tak. Tak fordi I var med. Vi fik da vasket lidt snavs af roden i dag. Ja, vi kan se ud igen. Vi kan se ud, og forhåbentlig kan vi se ind i nogle måske forlængelser med Ure Marksø, eller... Vi må se, om der kommer nogle klubber på banen her i den sidste del af transfervinduet. Vi er i hvert fald tilbage igen i næste uge, Kasper. Vi to er, så må vi se, hvem der flankerer os. Farsom, hvis man vil høre mere fra dig, og som andre klubber end Brøndby, så skal man lytte med i BT's transfervinduet. I udkommer hver onsdag, er det ikke rigtigt? Det er korrekt. Der er masser af transfersnask om hele Superligaen og alt muligt andet. Så tak fordi I begge to var med her. Vi ses igen næste uge. Hej igen. Give me a little fantasy, lidt jeg kan kigge på.